Vafler, som er sådan madvafler. Ja. Ej, du er mærkelig. Ej, jeg fatter dig ikke. Men du hader også stærkt. Ja, jeg kan blive noget stærkt. Ej, det sker. Det er faktisk lidt mærkeligt. Jeg tror, jeg blev immun over for det til. Men så ingefær, der har hoppet med på din vogn, ikke også? Ja. Så min far, der tror jeg bare sådan lidt her. Ingefær, nu tager jeg bare sådan. Ja. Og man bare sådan. Var det sådan altså? Okay.
Det er så pænt. Ja, jeg er også skønt. Den arbejder jeg med sig til. Ja.